Jeg hedder Jens Erik Maj. Jeg underviser på informationsstudier. En ting, vi er interesseret i på informationsstudier, er, hvad vi kunne kalde krigen om sandheden. Fake news for eksempel. Information om vacciner, om politik, om det omgivende samfund. I dag får vi informationer igennem forskellige platforme, forskellige institutioner. Det, vi interesserer os på for informationsstudier, det er, hvordan vi kan være med til at forstå og styre krigen om informationen, hvordan vi designer sådan nogle platforme, hvordan vi designer institutionerne, så de giver os adgang til sandheden.